Velkommen alle sammen til endnu en skør video fra mig. Og i dag så har jeg min ven Renas med. Og ved du hvem han er? Det ved du sgu ikke. Det er min bedste ven. Så lige der. Og lige der. Bare for en tak. Du bliver lige her. Nå, hvad tænkte du slet Q&A? Så ja. Det er det, der kommer til at ske. Spørgsmålene. Kommentarer. Okay. Og vi så Instagram for alle, så I ved det. Og følg mig Sepp Nutella. Ja. Selvfølgelig skal vi det. Jeg er stadig på, Renas. Okay. Vi tager et spørgsmål der. Jeg stiller spørgsmålene. Okay. Og så svarer vi bare. Du har med det spørgsmål. Ja, okay, næsten. Hannes' mor, far eller bror, det stemmer sig hej. Okay, ja. Det første spørgsmål er lidt fucked up. Det kommer på land. Har du en YouTube-kanal? Hvad tror du, jeg laver? Hvis du simpelthen ikke skal stemme, det gør jeg. Ej, det gør jeg ikke. Bare være klar for det. Nå, alligevel. Jeg sidder her foran en skærm, så selvfølgelig jeg laver video. Ja. Næste spørgsmål er lidt fucked up, fordi hun går i vores klasse, men hvad er det? Hvis vi er YouTube, så vil vi filme. Og hvis vi laver, så er det sprængende hinanden. Det næste spørgsmål er ligesom i så den tager jeg ikke. Sebi. Beskriv eller din beskriv dig med 3 ord. Ja, 2 sexy til Renas. Spiller godt fodbold. Og går i skole. Ja. Hvad er din yndlingsfilm? Jeg tror alle har den her, ikke også? Cola! Okay, det er også lækkert. Samme Nej, vi savner ikke, Reza. Jeg var sjov, vi savner ikke. Tjern mig. Vi savner det, at kigge på kunden. Okay. Næste spørgsmål. Ja, selvfølgelig. Hvis du kunne bo i et land... Tak, Henrik. Jeg vil Italien, for jeg har rom i den. Mig. Renas gømmer vi væk, han har ikke lige med, så det er mig. Så ser han her. Hvis vi kører til Savus, ud til Renas. Hej. Jeg ved ikke, hvad med din fucking lortevideo. Hvor gammel er min bil så? Nej, det må du faktisk ikke. Jeg tager noget hjem. Okay. Nå, men jeg står alene nu. Vi ringer sig ikke der. Jeg bliver nødt til at komme tilbage, mand. Fucking mand. Altså, du havde min bil, så jeg Hold din kæft. De eneste YouTuber, der har været med. Det er mig. Og så ringer som det er mig. Hvem er din yndlingsfodboldspiller? Mario Götze. Dårlig joke. Kan du chokolade? Ja. Hvor er alt, jeg beviser lige nu, at jeg kommer med Nutella-bar. Jeg tager kameraet med. Nej. Nej, det står så fedt. Det står i det. Det skal jeg også. Okay. Spørgsmålet var, kan du lide chokolade? Vi har noget selv spørgsmål. Nå, men alligevel, nu er det slut. Husk at subscribe til min channel og like. Og hvis Renas Husk, jeg er single. Ej, okay. Renas single. Undskyld, jeg ikke kan. Ja.
Jeg lyver ikke. Au! Nå, vi ses til en af mine næste videoer. Mig og altså bare fjollet os igennem den her video, fordi der kører i din afrøg. Nå, jeg er ikke brussefarlig, så I ved det. Men vi har bare hygget os med det. Og I skal lige huske, I skal... Nej, det er fandme. Hvorfor? Ja, jeg kan godt lide. Det er bare lidt sådan hurtigt, sådan så jeg kan sige på smart. Okay. I skal lige huske... I skal lige huske... I skal lige huske... At jeg er fucking sexy. Nå, men alligevel, vi slutter videoen her. Nej, vi gør ikke. Hvorfor gør vi ikke? Fordi vi skal lege nej. Jeg har lige sagt slutning, mand! Nej. You are fucking idiot. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Ej, vi har bare lavet sjov igennem hele videoen. Tak for at I gad at se mig. Hvis I kunne lide den her video, så læg et like. Mange gange så meget fucked up i den her video, ikke for noget. Vi er også retards, så... Ja. Smid et like. Jeg håber ikke, mit mål er at få 2 likes her faktisk. Og sidste sprog er det like shit der. Så jeg prøver at få 2 likes. 2 likes på mit blog. 2 likes. Ellers gå hjem og like mit blog. Video. Hold din kæft. Jeg skal aldrig mere... Hør, jeg skal ikke mere være med i din video, okay? Er du forstået? Jeg skal ikke mere... Når man ses, og... Hvorfor ikke må se en video? Fuck dig. Jeg skal også dig.